hedder Rabia. Jeg kommer fra Tykkel. Jeg går i VFU skolen. Jeg er fint. Jeg taler dansk nu. Jeg har været glad for at gå i FVU. Dansk. Jeg er specielt, fordi jeg har lært mange nye ord. Jeg var før genert, men jeg kan godt snakke bare nu. Jeg har nu fået lyst til at læse videre, når jeg er færdig med trin 4. Jeg hedder Rabia og kommer fra Pakistan. Jeg er rigtig glad at gå til Brøndby Strand Project og lære dansk til FVO dansk. Jeg har fået nye venner på kurset. Det er dejligt at lære dansk sammen med nogen, de bor i Brøndby Strand. Tak. Jeg har nyt fået lyst til at læse videre, når jeg er færdig. Nu kan jeg hjælpe mine børns lektier. आप भी देनी सीख सकते हैं. Hiçbir zaman geç değil. Hepinizi Kapı Berlin'e bekliyoruz. Ayın ikisinde Eylül'de. Det som de seje kvinder siger, det er at du kan også lære dansk, og det er aldrig for sent. Kom i Kaffe Perlen den 2. september. Det er gratis, og alle er velkomne. Jeg glemte lige at sige, det nye hold, der starter, er for begyndere.